startede den her butik? Det var mig, der startede det her koncept. Ja, og var det så, altså, var det fordi du blev nødt til at tage den her sted, eller så du kiggede rundt omkring og tænkte... Jeg ledte efter det perfekte lokale, og det perfekte lokale i de perfekte omgivelser, det må være Værnedamsvej. Okay, og det har du nogensinde i nogle... Så jeg var på udkig, og så fandt jeg det her lokale, og det har været smule smådyrt at komme ind her. Ja, men hvorfor var det, du synes lige, at Værnedamsvej det er det perfekte sted for isbar? Hvis du ser på gaden, så har den alt andet end en isbar. Så den mangler en isbar. Den her lille Parisergade, den mangler en isbar. Ja. Så vi lavede sådan her en campingkiosk her midt i gaden. Ja. Og hvad så med befolkningen hernede? Altså hvordan de tog imod det, da du lige pludselig... Der har været delte meninger. Nogle synes det er for gøjlagtigt, andre synes det er fantastisk. For gøjlagtigt? Forstå på den måde, alle de sjove køretøjer, flag og store skilte på facaden. Og det kunne du ikke lige, altså du lige pludselig tog med til det? Nogle synes det er godt, andre synes ikke det er godt. Okay. Så det er sådan lidt blandet. Jeg har haft butikken i 2 år. 2 år? Ja. Og den kører sådan nogenlunde? Den kører... Første år var hårdt, da det var regnvejr. Andet år har været bedre. Og nu håber vi på, at det bliver endnu bedre. Endnu bedre den her så? Ja. Men det vigtigste er jo bare, at man er glad. Og man er glad for det, man laver. Og man er glad for det, man står op til. Jo. Er det ikke rigtigt, Kevin? Jo. Endnu en glad iskunde. Yes. De vil lave et interview til deres ungdom, eller til HTX. Nå, der kom bare til. Ja. Så... Men altså, du skaber noget kontakt ret hurtigt med de lokale rundt? Det gør jeg. Jeg snakker med alle, om de er tykke, tynde, høje eller lave, eller hvad det er. Så snakker man sammen. Behandle hinanden med respekt. Ja. Og så får du jo kunder som fake. Ja, selvfølgelig. Altså, og det er jo ikke kun... det skal også være en god is. Ja. Isen skal også smage godt. Og hvis du ser med alle de ting, jeg laver, det gør jo, at det giver jo synlighed. Det gør, at jeg brander navnet. Ja. Så når du tænker på en is, vi skal ind på Værnedamsvej, hvor ham den skøre, sjove, tossede, fede, lille, kald den hvad du vil, står og sælger is. Det er jo en isbar, så du kan jo ikke køre hele året. Jeg gør det, jeg lukker 1. november, så bygger jeg butikken om til den 24. november, hvor jeg åbner med julestue. Med gløgg og æbleskiver, pandekager og alt, hvad der forbinder med jul. Så er der sne og alt, hvad der er jule. Alt, hvad der forbindes med jul. Ja. Og så lukker jeg den 23. december, og så er det juleferie. Frem til 1. april. Frem til 1. april, okay. Så det er 3 måneder. Og den her, altså jeg ved ikke, hvor du bor i forhold til butikken? Det her, det er... Jeg bor ikke ret langt her på butikken. Jeg bor nede på dage. Jeg bor nede på Hallentorvet på Vesterbro. Ja, okay. Så jeg kan gå på arbejde. Yes. Det er dejligt. Kan jeg vel også styre dig at parkere her? Ja, det er gratis at parkere på den her side. Er det det? Og på den anden side, der er Københavns Kommune, der koster det lidt p-penge. Jeg kunne lige ekspedere. Yes, det er orden.